mine øjne. Du var følsom til at leve sådan. Hvordan skal jeg kunne rejse ud på? Jeg er så bange for alt det, der kan gemme sig i lyset. Har du din billet? Hvornår flyver du? Tidligt. 6:10. Jeg henter din fugl i morgen formiddag. Den er død. I aftes. Jeg kan ikke forstå det. Det må jo have været sindssygt. Jeg kunne aldrig have lyset tændt. Ja, morgen. Før lyset bliver stærkt. Hvad er klokken? 3. Så meget? Så en time. Stå op og tage til lufthavnen. Klokken 6:10 letter du. Du elsker jo at flyve. Og så vinker jeg til dig, når du kommer over her. Nu regner det endelig. Nu bliver det køligere. Regner det også hos dig? Nej.